Det var jeres lille fine idé. Okay, det ser sgu rimelig kinky ud, det der, hva'? Eller hvad? Er det bare mig? Malte, skal jeg gøre det her alene, eller hvad? Nej. Hej, baby. Det er din mor. Ja, og din far? Ja. Vi glæder os så meget til at møde dig. Jeg lover dig, at jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at blive den allerbedste mor over for dig. Du får sådan en harmonisk barndom. Og faktisk, så er vi i gang med at fylde et helt kolonierhus kun med kærlighed til dig. Ja, og vi håber, at du bliver lige så lækker som din mor, og lige så god til fodbold som din far. Ja, og så skal du hedde Gunilla. Ja, det skal du ikke. Jo, for det hedder din mormor til mellemnavn. Liv. Det skal hun ikke. Ja, det lyder som en kønssygdom. Ja, okay. Hvad er det jeres tur? Okay. Nå. Ja. Skal du have? Tak for det.